Der er ikke noget her, der er tilfældigt. Alt sammen tænkt over det. Det har en mening, og det har selvfølgelig også en funktion. Det her har været Carlsberg Fabrikken. Nu er det Carlsberg Bydelen, og det er en bydel, som er vores allesammens. Så det er ikke længere sådan en ganske lille gruppe mennesker, der sidder og bestemmer, hvad der skal foregå herude. Det bliver et bredt ejerskab. Visionen er jo, at vi får skabt noget her, som bliver lige så vigtigt for København, som virksomheden har været i de 160 år, den har ligget her. Og det, der er udfordringen nu, det er jo at fastholde den her sjæl, der er på området, og samtidig få skabt noget, som rækker frem i tid. Som kan være med til at fortsætte den her historie, med til at gøre det her meningsfyldt for København. Det er jo en fantastisk spændende opgave, men også en opgave, som man står meget, sådan meget, meget ydmyg over for, ikke? Fordi det er virkelig, altså, man er virkelig fat i noget her, som har betydning, og som man kan mærke, en masse generationer før også har lagt hjerteblod i. Og det vi tænker i, det er by, vi ligger midt i København. Vi vil godt gøre København til en mere spændende by, mere tæt by, mere intensiv by, mere attraktiv by. Vi vil godt skabe noget her, som ikke findes andre steder i København. Og det kræver nogle specielle rammer, som vi tror på, vi har her, og som vi tror på, vi også kan skabe ved det nye, vi får til. Det, der er her, skal vi jo passe på. Altså, der findes nogle ting her, som ikke vil kunne erstattes, hvis de går tabt på nogen som helst måde. Så dem skal vi passe på. Og vi har heldigvis fået en fredning nu med Kulturarvsstyrelsen, som fastholder de væsentligste af bygningerne herude. Jeg vil godt nævne bryghuset, som vi står i, er jo en af dem, som er fredet. Vores maskincentral er fredet, vores kedelhal er fredet. Vi har fredet de hængende haver. Vi har Tab E som en fredet bygning, og den grå bygning, som ligger længere heroppe, er også fredet. Så vi har en række af de her meget markante bygninger, som er fredet. Den der fornemmelse, man får, når man står ind i den her bygning, er, at det er næsten, vi er næsten inde i et tempel. Ikke? Det er sådan her, det helligste af det hellige foregår, nemlig selve brygprocessen. Hvor øl jo har været vores følgesvend, kan man sige, lige fra de allertidligste tider. Vi har to op på taget her. Forbindelsen tilbage til de nordiske guder, til aserne. Hvorfor laver man nu sådan en bygning omkring en gæringsproces? Ja, det gør man kun, hvis man opfatter det her. Det er sådan, det er rigtig vigtigt, ikke? Og man skylder den respekt. Bygninger har jo ikke noget liv, hvis ikke de bliver brugt. Vi har en ambition om, at det skal være for alle socialklasser, det skal være for alle religioner, alle hudfarver, alle politiske overbevisninger. Det skal være den der smeltedigel, som karakteriserer de rigtig spændende byer, hvor alle møder hinanden. Jeg tror, vi har ting her, som gør, at det kommer helt af sig selv, hvis vi forstår at fortælle historien. Så har vi attraktioner herude. Elefantporten er en af de helt åbenlyse attraktioner, vi har, som jeg tror vil blive noget af det vigtigste, når man besøger København. Det er at komme herud og fornemme det her område, være med i det her område, opleve det her område. Både at opleve de mennesker, der er herude, de ting, der sker herude, de bygninger, der står herude, og fornemme den historie, der ligger i området herude.